Jeg hedder Lars Udengård, og jeg studerer på EASJ. Jeg er i gang med markedsføringsøkonom og på sidste semester. Egentlig arbejder jeg som tryllekunstner og improskuespiller, og vil egentlig tage uddannelsen for at komme til at leve 100% af underhold. Men undervejs i forløbet så blev jeg udfordret lidt på en idé, jeg havde omkring et projekt i undervisningsvideoer til folkeskolen. Jeg har faktisk lavet mit eget firma, som hedder Skoleflip, fordi de her videoer bygger på et princip, der hedder Flip Learning, hvor man bytter lidt rundt på rækkefølgen mellem teori og opgaver, hvor man starter med opgaven, så finder man ud af, hvad for nogle kompetencer man skal bruge. Så jeg har fået rigtig meget hjælp til at lave det her projekt på EASJ, og sidde sammen med andre iværksættere og sammen med de lærere, som har kunne byde ind på området, og komme i kontakt med en stor palet af forskellige erhvervsdrivende og interesseorganisationer osv., så jeg faktisk allerede nu har fået solgt et projekt gennem Fonden for Entreprenørskab. Og det projekt er ude nu og kan blive brugt på alle skoler i Danmark, og nu er jeg så i gang med at finde ud af, hvordan kommer jeg ud med endnu flere projekter, endnu flere videoer til det danske marked. Der er rigtig mange muligheder, mens man er under uddannelse på EASJ, til at lave sin egen virksomhed. Der er rigtig meget hjælp at hente til hvis man har en iværksætter i maven på Erhvervsakademiet. Så er der bare en lille idé, så prøv den af. Det vil jeg.